Optager du? Ja, det gør jeg. Fedt. Okay, lige nu er jeg på vej mod Berlin Schönefeld, som er den lufthavn, vi skal sove i nær. Fordi, vores fly bliver der klokken 8 om morgenen, og jeg har ikke lyst til at guide rundt i Berlin klokken 5 om morgenen. Så derfor vælger vi at sove ude i lufthavnen, som er små og hjemløs. Vi er teknisk set også hjemløse. Ja, det er faktisk også. Rent konklusionsmæssigt, og Berlin skal vi sige, at vi er meget glade for infrastrukturen. Og det er rigtig, rigtig nemt at finde rundt. Det er det i hvert fald. Der står bare aldrig rigtig, rigtig for skiltene. Altså, så vi har faktisk været at bo lidt i toget i dag. Altså, vi er stået afsted fra det der smørsted, der og så altså, tænkte jeg da, hey, det koster kun lidt over 2 euro at være i toget 2 timer, så det er rigtig billigt at bruge sådan et tog. Så vi har bare kørt rundt i toget? Ja, vi har bare kørt rundt i Berlin, og så var vi lige at se Alexanderplatz, ja, som er... Ja. Det er ret Starbucks, ja. Vi spurgte en dame, hvor kan vi finde Starbucks. Så sagde hun, at det kunne gøre downstairs, det der fjernsynstårn der. Og downstairs, det viste sig så at være under nogle trapper. Det viste sig ikke at være i, hvad hedder det. Det var altså ikke nede i en kælder, han nogen har. Okay, ses. God ses. Vi sidder her. Hey. På lufthavnen Berlin Schönefeld, hvor vi skal være de næste 11,5 time. Det bliver sjovt. Ja, det bliver rigtig sjovt. Og vi sidder lige nu og hygger lidt med en sandwich fra Subway og Eagles. Den er desværre blødt igennem papiret. Og jeg har min i lommen, så jeg glæder mig ikke til at teste hånden dernede. Det kan jeg så lige gøre nu for viewing pleasure. Nå, den var i hvert fald ikke blødt igennem. Det er min sandwich. Og det er min iPhone, der nu forsøger at forbinde til internettet, så vi da har lidt at underholde os med. Ellers så har vi vores DS, og inde i på selve lufthavnen, som er derinde, der har vi fået at vide, at vi godt kan overnatte, så længe vi ikke er inde bag security-området. Og der er en dejlig restaurant derovre med lædersæder bag det røde glas, hvor vi er der med at sove. Sove, når folk er gået, og der ikke er nogen, der kan smides væk. hvad hedder det? Sådan lidt, hvad kan man kalde det? Hvad hedder det? Sjove? Hvad hedder det? Nu går jeg bare helt i stå. Ting, der har været sjove under turneringen, har blandt andet været, at Amser har siger, at ørnen ligner Mewtwo King. Og Amser er altså en dygtig hollandsk smasher, som synes, det var meget sjovt, at Simon ligner en amerikansk smasher, der hedder Mewtwo King. Og Amata var enig, men vi danskere, vi er altså ikke enige. Nej, det er vi ikke, og det fik Simon ret meget på. Men Amster havde en ret sjov måde at kigge på. Jeg synes, det var meget sjovt, men jeg synes bare ikke, at jeg ligner ham. OK. Han havde i hvert fald en sjov måde at sige det på. Det har han. Det var sådan lidt ligesom Chris Tucker i de der Rush Hour-film, ikke? Sådan en hurtigsnakkende... Hvad hedder det? Afroamerikaner. Afrohollænder, ja. Okay. Han er Chris Tucker med dreadlocks. Hvad man nu gerne må sige. Mm. Et andet højdepunkt. Det var højdepunkt. Det var det, hvor jeg lige efter. Hvorfor pokker? Ja. Et andet højdepunkt, det var da mig og Stelzi, vi næsten gjorde det godt mod Amser og Rehman. Vi spillede mod dem i teams, og vi fik det ned på 3 stocks. Det vil sige 3 liv tilbage, og det er vi rimelig stolte over. Selvom de nok godt kunne have spillet bedre. Og Jonas, har du et højdepunkt? Er det noget, du gerne vil dele med os andre? Nej. Du synes, det har været mega kedeligt. Mikkel. Er du tilfreds med din egen indsats, specielt i teams og low tier? Ja, det har jeg egentlig. Jeg klarer mig godt ikke så godt, men gjorde det så godt, jeg kunne. Så. Din Bowser gjorde det rimelig godt. Ja. Den klarede i hvert fald den første kamp. Det var OK. En eller anden game in Rush, der ikke kunne finde ud af at spille, så. ja, men så får man da lidt selvtid der. Ja. Jeg tror, jeg stopper lige optagelsen nu, fordi så har vi lige 30 sekunder fra Danmark. OK. They sentence me to 20 years of boredom for trying to change the system from within. I'm coming now, I'm coming to reward them.
bust, we take Manhattan. Then we take Berlin.